De fleste vil jo gerne have en hund, hvor det er, at vi kan æde den og pette den, og du ved, dyrlægen kan røre ved den, og vi kan røre ved den alle mulige vejen. Det gør jeg jo nu. Han sidder hverken i tryk eller noget. Han sidder jo egentlig bare her sammen med mig. Men det har jeg egentlig gjort lige så stille og roligt. Det er noget, jeg har trænet hver dag. Lige siden han var en lille dreng. Og det, jeg har gjort, det er, at jeg har jo selvfølgelig belønnet ham for, at når han har siddet her lige så stille og roligt, så har jeg givet ham en godbid. Det får han så for at sidde her og være nu og blive nusset. Ikke? Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at det er, at vi egentlig lærer hundene lige så stille og roligt. Nu har jeg da godbiderne heromme i baglommen. Ikke? Og så siger han, ej, den der vil jeg gerne have. Ikke?